the last temple for today. Where is Udon? Where did we go? Up here, around. Temple 1, temple 2, temple 3, temple 4. And the last temple is here. Thank you very much. I hope you have a great day. Thank you. Her har vi temple. This temple name. Wat Ba Ban Kho. Wat Ba Ban Kho. Prøv lige at se en gang. Det her det bliver det sidste tempel for fredagsturen. Med Bundegårds tur i Thailand. Bundegårds ferie i Thailand har på fredagen her 5 forskellige steder, vi kører ud og undersøger. Også lige så meget for at se naturen i det område af Nord-Udon, som vi har været i her i dag. Giver jeg et indblik i, hvad er det for et natur, de har i området her. Plus at vi kan se de her helt specielle seværdigheder. Det er jo helt enormt, hvad et tempel som det her byder på. Når man kommer ind i så et tempel her, skal man tale stille og roligt. Her kan man lave sine bønner. Og her har vi de smukkeste dekorationer, man kan tænke sig overhovedet. Af Buddhas historie. Alle væggene er malet med historie. Her har vi en munk, der har været i live. Han står og laver i voks. Helt nøjagtigt, som han var i virkeligheden. Selv hans tæer ligner virkelig. Det er helt utroligt flot lavet. Hans øjne, nu kan jeg jo ikke rigtig se, fordi lyset falder ind bagfra. Men der står rent faktisk en mand i fuld størrelse her. Det er helt specielt at komme ind og se de her rigtig smukke udsmykninger, der er i de thailandske templer. Det er det sidste tempel, vi kommer i for i dag, og i morgen, der vil vi tage på landet. I morgen vil vi tage ud og snakke med en farmer. En farmer, der har alle mulige afgrøder i det thailandske landbrug, som vi har mulighed for at spørge. Men lige nu her har jeg det tempel her, som jeg vil invitere jer med ud at se, når vi kommer så vidt. Og her har vi nogle rengøringsfolk, det var de her, som passer området og de her elefanter. Igen et rigtig, rigtig flot område med masser af grønt og planter. Tilbage til indgangspartiet her. Og jamen resten vil jeg jo sige, at det kan vi jo se, når vi mødes. Når vi tager en tur med Bundegårds ferie i Thailand, så kan vi bruge en halv times tid på at lige gå rundt og se det her fantastiske tempel her. Det er jo helt enormt flot lavet. Her har vi indgangsvejen, stien. Og
så er det lige vende mig om at sige tak for nu. Det her var sidste tempel besøg for fredagsturen. Og så vil vi drage hjem af, få en slapper og tænke over alt det, vi har set i dag. Og tjekke alle de billeder, vi har taget. Og så skal vi nok få fyldt nethinden med oplevelser for i dag. Tak for i dag.